Hallo alle sammen, og velkommen til en ny episode inde fra min singleplayer. Og jeg har endelig fået opdateret mit Minecraft. Ikke til 1,8, 1,8 er ikke kommet ud endnu. Det er kun 1,79 jeg spiller på nu. Før i tiden har jeg spillet på et lidt gammelt snapshot. Og det var faktisk ikke rigtig meningen, jeg skulle opdatere. Der er ikke sket så meget i det her forhold til den gamle version. Jeg tror, den eneste forskel, der er, det er de der baby zombie pigments på chickens. Dem har jeg ikke haft før i min verden, men det er jeg nu. Det var ikke egentlig meningen, jeg skulle opdatere, men jeg sad og legede en lille smule med nogle shaders, og whoopty, så kom jeg til at join min verden, og jeg havde ikke lige opdaget det. Jeg ved ikke, om det går det, der skete. Vi skulle opdatere på et eller andet tidspunkt, og forhåbentlig kommer 1,8 snart ud. Græsblok, dumme endermans. Anyway, hvad er det, vi skal lave i dag? Vi skal lave en del, og vi skal desværre ikke lave Iron Farm, fordi vi er ikke opdateret endnu. Dang it. Det vi skal lave i dag, det er, at vi først og fremmest lige skal snakke en lille smule. Og jeg tænker, i stedet for, at det bare skulle være... I stedet for, at det bare skulle være helt vildt kedeligt, så tænker jeg, at jeg har recordet noget, hvor der jeg arbejder en lille smule ud på min restroom mine, der samler det ressourcer og sådan noget, og så speeder jeg det op, og så kan vi så snakke en lille smule ind over det. Og når vi så er færdige med det, jeg ved ikke lige, hvor lang tid det vil tage, men så kan vi arbejde en lille smule på min suge, og måske også vise nogle ting fra mine netter. Jeg har ikke lavet fattig meget, men en lille smule er det dog blevet til. Anyway, lad os hoppe ud til Lost Mushroom Island og få snakket en lille smule. Okay, så det her, det kommer til at være lidt af en opdatering, og jeg tænkte, det fortjener ikke helt sin egen video, fordi det er ikke rigtig stort nok til det, og eftersom det her, det er min main serie, så tænker jeg, okay, jeg kører det bare her. Så, første ting er mikrofon, og jeg spurgte jer lidt i sidste episode, om I havde nogle idéer. Og det er meget de samme mønstre, der går igen. I er rigtig glade for Blues-produkter, så det er sådan noget som Yeti'en og Snowborn'en, de blev nævnt hele tiden. Og jeg tror også, det var fordi, jeg fik måske formuleret mig lidt forkert. Jeg fik det til at lyde som om, at jeg havde kigget lidt på Yeti'en, og så synes den var lidt dyr. Men den mikrofon, jeg rigtig kiggede på, jeg snakkede om, måske var lidt dyr, og stadigvæk lidt af det, det var en anden mikrofon. Det er en mikrofon, der hedder Audio-Technica AT2050, så vidt jeg husker. Og for det er, at man kan få den til at fungere, så skal man også have en gate ind til computeren og sådan noget. Det kommer til at koste lidt over 3000, så det var derfor, jeg snakkede om, det var lidt dyrt. Så jeg har stadig ikke helt besluttet mig endnu. Så mikrofon står lidt på standby. Regner med at købe måske noget her i slutningen af måneden. Men jeg er ikke helt sikker på, hvad det er, de gør. Hvis I stadig har idéer, så må I gerne komme noget der. Men jeg kunne altså godt tænke mig at købe et eller andet, og så endelig få købt noget, der er godt, sådan, så man ikke om et halvt års tid skal ud og opgradere det igen. Det må vi se på. Der kommer i hvert fald til at ske en del ændringer på kanalen, og mange af dem er nogen, som I sikkert ikke lægger mærke til. Men jeg synes bare, jeg har lyst til at nævne dem, fordi at hvis der I har input eller har gode idéer, fordi at der er sikkert også nogle af jer derude, der ved meget mere end jeg gør, så må I gerne komme med det. Men det andet, det er recording-programmer, som jeg skal opgradere. Jeg kører Fraps lige nu, ikke helt tilfreds med den måde, det fungerer på, så måske jeg ændrer til noget DxTory eller Alien skulle være rimelig tilfreds med Bandicam, så måske jeg kører med nogle af dem, jeg er ikke helt sikker. Når det er, man så egentlig får opdaget sin video, så skal man selvfølgelig render den. Og de render-sendings, jeg bruger lige BT, de koster mig tid i Sony Vegas. Og jeg har set et par stykker af jer, som har klaget lidt smule over, at der nogle gange i mine videoer er meget mørkt. Og det er jo noget, YouTube er kendt for, at de processerer videoen ned, så det bliver mørkere. Så jeg kommer nok til at ændre min render-sendings, så da jeg kører i 1080p i stedet for 720, som jeg kører lige i øjeblikket. Og forhåbentlig kommer der noget bedre kvalitet, og forhåbentlig også en lille smule bedre lyskvalitet. Så. Det var den. Så det er nogenlunde de ting, der kommer til at ske sådan teknisk på kanalen. Så er der noget med serier. Hvad er det, I ender med? Og jeg snakkede lidt omkring, at jeg ville lave et team omkring Minecraft, da det var, jeg lavede den her kanal. Det venter jeg dog med, indtil jeg får min nye mikrofon, for jeg tænkte, det bliver nok lidt bedre, de videoer, når jeg får bedre lyd, og ikke har den her skratten i baggrunden osv. Så det kommer måske der. De andre drenge på Matrix har snakket en lille smule om en ny Matrix-sæson. SMP. Survival. Og jeg er stadig ikke helt sikker på, at det er det, jeg har lyst til, fordi at hvis der er vil spille på en survival server, så skal det være en rigtig aktiv en af slagsen. Og ja, jeg ved lidt, hvordan det ender med, at vi højst er to members inden om et stykke tid, så det tror jeg ikke, jeg har lyst til. Ellers andre serier. Jeg havde lidt en idé med en modded serie, jeg godt kunne tænke mig at spille, men jeg kan ikke rigtig finde
et mod, som jeg gerne vil have. Jeg kunne godt tænke mig, at der var sådan et rigtig, rigtig fedt dinosaur mod, blandet en lille smule med det der Life in the Woods-agtigt noget. Så der både var fede biomes og fede ting, man kunne, og så kunne man bruge dem til et eller andet farm ting og lave alle mulige nice ting, men jeg kan ikke kunne finde et mod, som helt passer ind til det, jeg søger efter. Grafiske ændringer på kanalen, det kommer nok også til at ske en del af. Jeg ligesom lavet en ny kanal, så tænker jeg, okay, så laver vi et nyt image. Så det kommer der til at ske, og en del af det, det kommer nok til at være sådan noget som like reminders, fordi at her i sommerferien, der snakker lidt smule med om det, vi kan godt se, at der er et lille drop i viewsne i forhold til, hvad vi får normalt. Så det er altså utrolig vigtigt, at dem, der får liket, husker det, eller dem, der ser videoen, får liket. Hvilket jeg selv kender fra mig selv, at det glemmer man. Og det handler lige om, at man lige skal få balanceret den lidt smule, fordi jeg ved selvfølgelig, at I ikke klikker ind på en video for de første 2 minutter for at vide, at I skal så like den. I vil selvfølgelig gerne se en video. Så jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg vil gøre det, så jeg kommer nok til at prøve en hel masse forskellige muligheder hen over den næste stykke tid, og nogle af dem kommer til at være pisseirriterende, det ved jeg. Men nu kommer vi til at prøve dem, og så må vi se, hvad det er, der fungerer bedst. Og så må jeg ligesom til sidst, når jeg er færdig med mit lille eksperiment, ligesom konkludere på, okay, hvad fungerer ikke, fordi den måde jeg gør det nu i slutningen af videoen, ikke helt sikker. Det er nogle af det, sådan, de sidste ting, det er livestream, og det kunne jeg rigtig godt tænke mig at komme lidt smule mere ind i, måske også få noget partnerskab, eller hvad det er, det hedder, når man får livestreamet en hel masse. Så måske lave et eller andet med, at man livestreamer et par dage om ugen. De sidste gange, jeg har livestreamet, hvis der er nogen af jer, der sidder og set med, har mit net dog ikke helt været til det, og jeg ved ikke lige, hvad der er op for mit net, fordi jeg har så fint netværk, men det ligger og dropper en gang imellem, så jeg har stadig lige fået snakket med dem, da jeg kørt rigtig stabil her de seneste par dage, så jeg tror, jeg prøver at lave nogle teststreams, hvor jeg ikke lægger videoer op på YouTube, så der kan I følge min Twitch, hvis der er, I vil se, hvornår det er, jeg går online, og det bliver bare nogle, ja, små teststreams, så hvis det går succesfuldt, så kan det være, at jeg kommer til at livestreame en hel del mere. Anyway, jeg har prøvet at holde det her så kort som overhovedet muligt, så vi kan få lavet en hel masse andet i den her video. Forhåbentlig har I nyt de billeder, der kommer til at ske lidt her med noget lidt smule timet lidt op. Og skal vi ikke bare tage ud og se på, hvad der var jeg rent faktisk fik lavet på den her Mushroom Island? For det kan godt være en lille smule svært at se, når det er blevet timet op med 300% eller hvad det er. Så lad os tage ud og se, hvad jeg har fået lavet. Tidlig om morgenen. Vågner i sit hus. Tons af villagers inde i huset. Kan jeg få lov til at komme ud? Mange tak. Jeg ved ikke rigtig lige, hvad der er med dem her, men de er i hvert fald flokdyr. Fordi at, kan I huske, at vi placerede dem her for et par episoder siden? Ja. Nu går de i 3 huse, og det er de eneste 3 huse, jeg kan få dem til at være i. Og nogle af dem går bare herude og står helt stille, og slet ikke laver noget. Og så kan man skubbe til dem, og så nogle gange så er de sådan hyperspeed. Ja, det var ikke rigtig helt planen. Planen jo var jo, at de skulle være ved nogle huse, ved alle husene her rundt omkring, så der var villagers lige meget, hvor man kiggede. Men lige nu, der er de kun i det her område. Og jeg ved ikke rigtig helt, hvordan jeg skal gøre det, om jeg skal fjerne alle dørene, sådan så de overhovedet ikke connecter op til nogen village, og så køre dem rundt overalt på øen i minecart, og så placere dørene igen. Og så måske de connecter op til de rigtige villages, så der er nogle ved alle husene. Ikke helt sikker på, hvad vejen frem er. Der er også nogle dernede, jeg har prøvet at køre nogle af dem væk med minecart, og hvis jeg kører dem langt nok væk, så connecter de op til en anden village, så jeg mener det ved det her hus hernede, måske, herinde, please, nej, herop, okay, der er nogle af det her hus herop, okay, så de går en lille smule rundt i nogle af husene, men jeg kan stadig få dem til at være overalt, og det kunne jeg godt tænke mig, sådan så det ikke bare var 16 nede i et hus, fordi at, well, så er der ikke nogen grund til at bygge alle de her huse, altså, så kunne jeg bare bygge et stort hus, og så bare være 100 hver derinde. Hvis de overhovedet ikke tænker på deres levevilkår. Men der er ikke rigtig... Jo, der er sket en del herude faktisk siden sidst. Jeg skulle sige, at der ikke er sket så meget. Der er faktisk sket en del. Jeg har fået bygget en sti. Yay! Kompliceret sti. Det er faktisk sværere, end man lige tror at lægge det her sti-system. Okay, det er ikke så svært, det er det ikke. Whatever. Herude der er et stort stykke med land, som jeg ikke rigtig lige har fået bygget noget på endnu. Der er masser af plads, så vi siger gode idéer. Ellers har jeg fået lavet 3. 2 af de her huse op ved bjerget. Som... Det der kan man ikke komme ind i, men det andet kan man, fordi det har jeg nemlig sørget for, at man kan komme ind i heroppe forfra. Ellers har jeg bare fortsat stien. Bone meal en hel masse. Jeg ved ikke rigtig, om det er vejen frem, bare bone meal, fordi hvis man kigger op ad her, så er der meget græs. Men om at det ser endnu grimmere ud, hvis der ikke er noget græs. Måske jeg bare skal lave et træ. Jeg laver et træ. Eller jeg kunne lave sådan noget vand, ligesom jeg lavede hernede. Der er sådan noget vand en gang imellem. Det ser måske meget pænt ud. Ellers fortsat stien op ad her... Og man kan også se hernede, at jeg har fortsat stien, det kan vi gå ned bagefter.
Har fået bygget et lille hus, der var lige plads. Og der er ikke nogen af de her huse, der rigtig er indrettet. Så det må jeg... Jeg ved ikke, om jeg vil gøre det på et eller andet tidspunkt. Det er lidt meget arbejde, men... Måske jeg i hvert fald går og indretter nogle af husene. Bare sådan, så man får en eller anden idé af, at de lever her. Det her hus, som hænger ud over kanten, har jeg fået connectet op her. Og det har rent faktisk fået sit eget gulv. Fancy hus. Jeg håber ikke, at villagers dør, hvis det er, de kommer herop. Oh, well. Så er der bare nogle villagers, der dør. Det er en enkelt svinget, det går nok også. Nogle af de der lufthuller nede i vandet ser mærkeligt ud. Jeg ved ikke, at det er helt, hvad det er, for jeg kan godt lide de her ting, der er unikke. Jeg kan godt lide mineskakkene, jeg kan godt lide dem med skorstenen. Jeg kan godt lide alle de her huse, der er lidt unikke, sådan, så de ikke bare alle sammen ligner hinanden. Og jeg kunne måske godt tænke mig at lave sådan en eller anden form for mine ind her. Bare sådan en stor mine grotte ting. Men måske også burde lave nogle både rundt omkring. Eller lave en stor haj. Eller et eller andet. Lave et eller andet specielt, sådan, så der hele tiden kommer til at være et eller andet forskelligt, sådan, så det ikke bare kommer til at ligne det samme. Og der er faktisk en dør her, hvor der vi kan lave sådan en badebro, eller en bådbro, eller hvad det er, vi lige beslutter os for. Hele det derovre kan vi også bare bygge noget på. Det er der heller ikke rigtig blevet lavet noget på endnu. Jeg ved faktisk ikke, hvor stort det er, hvor meget fladt der er heroppe. Og der er et rimeligt stykke herover, hvor der vi kan lave nogle huse, eller få lavet et eller andet i hvert fald. Ellers har jeg bare connectet stien op her, og den kommer ind i den her grotte, som... Jeg er stadig ikke helt tilfreds med den. Jeg tror ikke, man kan få den til at se pæn ud. Fordi hvis man har shaders på, så ser det her mega lækkert ud. Det er sådan lidt mørkt, og så er der kun lys der, hvor der er stone. Og super nice. Og jeg tænkte, okay, men så kan jeg bare sætte min brightness ned på moody. Nej, ikke rigtigt. For så bliver det bare sådan noget grå, og glowstone lyser ikke rigtig nok op, når det er hernede. Så jeg ved ikke rigtig lige, hvordan vi skal fikse det. Måske bare sætte noget andet stone ind nogle gange. Måske fjerne nogle af vines, det er nogle leafsene. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det er, vi skal gøre. Men måske vi... Jeg skal være selv at cleanet lidt smule op herinde. Så kan vi nok også godt få det til at se pænt ud. Ellers så ved jeg ikke, at jeg ikke har lavet så meget herude siden sidst. Udover det. Så der er sådan lidt, en lille smule flat her også. Jeg ved ikke, at det er lige, hvad jeg burde gøre. Nu må jeg se. Det kan være, at der er nogle af jer, der har idéer. Men også de her villagers, dem skal vi helt klart finde en plan til, sådan, så de er lidt ud over hele øen. Anyway, det er nogenlunde alt, hvad jeg har lavet herfra, så lad os smutte tilbage til netterhoppen. Ja, jeg kan godt vise det, jeg lige har lavet netter. Det tager ikke så lang tid at vise, så giv mig et sekund. Haha, netterhoppen. Hvor jeg ikke har lavet de store ændringer. Det er sådan meget, meget af hvad det var sidst. Ikke rigtig fået fikset loftet, eller ikke gulvet. Jeg kunne godt tænke mig at lave nogle... Jeg ved ikke egentlig, om jeg laver noget ved gulvet, så bliver det bare svært at løbe her. Måske en lille smule med loftet og lave en lille smule flere detaljer der. Vejen op her har jeg stadig ikke fået lavet noget ved. Men det kommer vi til at snakke om senere i episoden. Ellers, det eneste tror jeg, jeg har lavet, det er det herovre. Jeg har lavet et ekstra rum herovre med et crafting table og en vej ned. Fordi det fik vi ikke lavet sidst. Så hvis der er vendt ned på bunden af netter nu, så kan jeg bare smide en enderpod herned. Der er ikke rigtig nogen smartere måde at gøre det på. Så jeg plejer bare enderpod op og ned. Ellers må man tage stigen. Jeg har ikke nogen bue med. Det skal nok gå galt der. Skal vi gå op med en bue? Nej. Fuck it. Vi tager den uden bue. Ellers har jeg bare bygget en lille bro ind her. Ikke rigtig noget specielt. Cast. Okay. Skal vi lige gå amok? Er den ude over lava? Det er den ikke. Okay, klar. Jeg lander i lava. Det gør jeg ikke. Haha. Det gør jeg der. Oh noes. Det var en dårlig idé. Fantastisk idé, jeg er stadig i live. Så kan vi også få et bedre view af den. Så broen der går ind her. Ellers bare en stor søjle hele vejen ned. Jeg tænker, at jeg vil lave den hele vejen ned. Så hvis det var, jeg også vil ned på det her lag, så kunne jeg lave en bro her. Måske. Og en bro et andet sted. Jeg ved ikke rigtig helt, hvad jeg vil gøre med den. Men jeg tænker, nu laver vi bare et eller andet her. Bare så man kan komme op og ned også. Så er det også bare en lille ekstra ting. Ikke rigtig noget fancy. Som sagt, ikke noget, der tager lang tid at vise jer. Noget vi kommer til at bruge lidt længere tid på, er dog op i den zoo der. Fordi jeg tænker, at det er i dag, hvor det er, at vi i hvert fald, jeg ved ikke, om vi beslutter os i dag. Måske vi venter til det, indtil vi når en lille smule videre med zooen. Vi har jo ikke rigtig noget, vi skal nå med den. Altså, vi skal jo bare få fyldt en masse mobs derind. Men vi skal nok til at beslutte os en lille smule på farverne. Og jeg snakkede en lille smule om det sidste episode. Og jeg ved, der er nogle af der vil begynde at prøve at lave nogle idéer til farverne og sådan noget. Så tager jeg lige lyden ned, for så bliver de stadig. Hvad er det, de hedder? De hedder... Hostile. Sådan der. Tak.
For jeg ved, der er nogle af jer, der vil begynde at prøve at designe en lille smule. Jeg tænkte, der er lige nogle ting, jeg lige vil nævne, inden jeg sidder og bruger en masse tid på det. Fordi jeg har nogle lidt kriterier til det. Så den første ting var, jeg spurgte, var der nogen af jer, der har nogle idéer? Og det var der. Og jeg søgte selv efter Sue, og det man fandt, det var: kunne du ikke lave nogle store grønne arealer? Det er nemlig det, en Sue er. Men det her, det er måske ikke rigtig en Sue alligevel. Fordi at, ja, vi har ikke noget stort grønt areal. Jeg tror, at dyremyndighederne, hvis der er sådan en ting, de vil nok komme lidt efter mig her. Greenpeace, velkommen, luk alle dyrene ud. Er det Greenpeace, der gør sådan noget? Det ved jeg ikke. De vil komme og lukke alle dyrene ud og sige, hey hov, det kan du ikke det der. Så jeg tænker, i stedet for, fordi vi har så mange grå farver og sådan noget, det er måske mere sådan et fængsel-look, vi vil gå efter. Måske. Jeg tænker bare højt her. Fordi vi har mange af de grå farver, og vi har godt nok ikke sådan nogle iron bars, men vi har glas. Så det kunne godt ligne lidt sådan en celle, det her sådan en fængselscelle. Og vi har jo nogle rigtig bad guys herovre. Lige herovre. Og sammen den lille fyr der. Han har slået en ihjel. En vi alle elsker. Han har slået mig ihjel. Det der, han har taget mit arm og sådan noget, det er ikke rart. Så måske vi skal gå efter sådan en fængsel-look. Og det betyder nok, at hvis det er det, vi vælger at gå efter, så skal jeg nok have nogle grå farver. Jeg kan se, jeg har nogle grå farver, nogle sorte farver, lidt hvide farver. Så måske det er det, vi går efter. Jeg prøver altså lige at sætte nogle eksempler op her. Og så kan vi prøve. Måske. Altså, jeg tror ikke, vi vælger i dag, men vi kan i hvert fald prøve at kigge en lille smule på dem. Så lad mig prøve at sætte nogle eksempler op her. Vise jer nogle af de ting, jeg måske lidt har tænkt over. Og så kan vi tage den fra der. Okay, så har jeg været en lille smule i tænkeboksen, og det her, hvad jeg kom op med. Et sæt. Glimrende. Nej, okay, ikke helt. Men jeg tænker bare, det jeg godt kunne tænke mig at vise ved det, det er, at farverne kommer til at være en lille smule anderledes, fordi at farverne ved det her klæ kan jeg godt lide. Farverne igennem klæ ved det her glas kan jeg ikke lide. Hvorfor er det, vi har glasset? Simpelthen fordi, der ikke skal spawne mobs. Det ene af mine kriterier, det er, at der ikke må kunne spawne mobs her. Og vi kan måske godt ændre det kriterier en lille smule til at der i hvert fald ikke må kunne spawne ghast her. Så det gør ikke så meget, hvis der er et sted, de kan spawne, men der må ikke være fem steder, de kan spawne. Så vi bliver nødt til at have noget glas, eller noget carpet, eller hardslabs, eller et eller andet ind i designet, sådan, så der ikke er, de kan spawne noget. Carpet selvfølgelig oven på glas, så kan der ikke spawne noget. Så det første, jeg skulle finde ud af her, det er, om jeg vil køre med carpet, eller om jeg vil køre med glas, eller om jeg vil køre med hardslabs af en eller anden farve. Det kan ikke sige, at det bliver de her farver, men det kan vi i hvert fald køre med. Det er, hvis vi starter med den her med hardslabs, jeg kan ikke så godt lide den måde, de matcher op på her. Og man kan kun placere dem her, eller også så kan vi vælge at placere dem en blok længere nede. Og jeg synes heller ikke, det ser meget pænt ud, hvis man placerer dem i den her højde. Ikke i den der højde, en længere nede. Så det selvfølgelig er et hardslabs, så ja, jeg synes, at så bliver der forvist for meget af det her bur. Måske det ser pænt ud end det her, men ja. Jeg tror, at dem jeg er mest fan af, det er dem med glasset her, eller dem med carpet. Jeg tror, carpet er lidt min favorit. Fordi glasset, jeg kan bare ikke så godt lide teksturen. Jeg tror, at carpet, det er nok det, vi kommer til at køre med. En fordel ved carpet, det er også, hvis der vi kører carpet over på glas, så kan der komme glowstone under. Og så kan der ikke spawne noget. Og glowstone går igennem både carpet og glasset, så der kommer til at være dejligt lyst op. Dog stadig ikke helt sikker på designet. Og vi har ikke så meget rum at gøre godt med her, fordi designet, det skal være 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gange 5. Og så skal vi have den her 5 gange 5 i midten til at se pænt ud. Så vi skal have et eller andet design, som ser pænt ud over om igen. Og derfor tror jeg godt, jeg kan lide det her vejdesign, men jeg ved ikke, om det kommer til at blive for kedeligt. En anden ting, der måske er en lille smule dårlig ved, at vi bruger carpet, det er, at det kan brænde. Og når det er, vi kommer til at skulle have blazes, så de kan forhåbentlig ikke skyde ud igennem, når det er, de er derinde. Men når det er, vi skal transportere dem derind, så er det godt være, at det er lidt en dårlig idé at have carpet til at starte med. Så det kan godt være, at vi skal vente med at putte carpetet ind, hvis det er det, vi går med. Men jeg er stadig ikke helt sikker. Jeg tror ikke, at de helt kan finde ud af noget i dag. Og jeg ved, der er mange af jer, der sidder derude og tænker, at jeg har en god idé. Lad mig gøre det. Så tror jeg i hvert fald, at vi venter en lille smule med det her til. Men det er i hvert fald, det er mine idéer, det her. Det er det, mit udkast vil være. Jeg er Steve. Det er en ting, jeg har opdaget med den her update. Man bliver Steve, så kan man gå igennem portal. Ellers så har vi alle mobsene, og jeg tror, jeg har navne til alle mobsene. Jeg kan ikke lige huske, om der er nogen af dem, jeg ikke har navne til.
Jeg tror, jeg har navn til alle sammen. Måske hvis der er en af dem, jeg ikke har navn til, så er det måske den her. Spider-Jockey med Vitterskeleton. Den må jeg gerne lige finde navn til. For det bliver spoiler alert nok den første, jeg kommer til at gå efter. Fordi det nok er den sværeste. Og jeg kan godt lide en udfordring. Så det bliver nok den første, jeg kommer til at gå efter. Anyway, det er nok... jeg ved ikke, jeg kunne godt tænke mig at lave noget ved den her, så jeg kunne godt tænke mig at lave den færdig på et eller andet tidspunkt. I dag. Men jeg ved ikke helt, hvad jeg skulle lave, så skulle vi måske lave vejen op her. Det kunne vi måske godt arbejde en lille smule på. Midten er nemlig her, den har jeg markeret ud, og hvis der man kigger på midten, her hvor opgangen skal være, så er det jo langt fra midten af det hul, vi har lavet her, så vi har faktisk ikke så meget plads, som jeg lige regnede med. Og hvis vi regner med, der skal være en... Ups. Regner med, der skal være en mur. Lige der. Så kommer det jo kun til at være sådan en 3x3. Ups. 3x3. Gør vi bare sådan her, hvor der vi kan komme op igennem. Og jeg ved så ikke, om vi bare skal lave en trappe, spiraltrappe op igennem. Eller om... vi måske skal lave en minecart elevator. Eller noget med slimeborg. Slimeblocks, når der de kommer ud. Så puh, skyder dem op. Okay, jeg tror vi venter lidt med det. Jeg tror godt, jeg er mest fan af det med slimeblocks. Så det kan vi heller ikke helt lave endnu, desværre. Så jeg tror ikke, at vi når videre her, men jeg ved, at jeg stadig har en lille smule mere tid i episoden. Dog ikke nok tid til, at vi kan begynde på den mobfarm, jeg snakker en lille smule om. Men måske vi kan scout et sted til mobfarmen. Det er ikke nogen dårlig idé, så lad mig gøre det. Og jeg kan også lige vise jer en anden ting, før da vi gør det, fordi jeg har nemlig samlet noget clay, fordi jeg tror, jeg kommer til at bygge mobfarmen ud af clay. Så siger jeg nogle idéer til... Ui, jeg er mig selv igen. Yay! Så siger jeg nogle idéer til farverne med klæde. Se, hvor det har den af det her. Samlet en masse klæde. Masse klæde. Så siger jeg nogle idéer til farverne med det. Men så kan vi ellers... Vi kan lige tage på en lille adventure. Der er også en anden ting, jeg vil fortælle. Hvorfor er der så mange ting, jeg vil fortælle lige i øjeblikket? Jeg ved det ikke. Bare snakke. Jeg fandt en spawner i går. Med 2 golden apples i en spawner. Hvorfor spiller vi ikke ultra hardcore? Hvis der er nogen af jer derude, der sidder og spiller ultra hardcore, ikke? Invite mig. Anyway, jeg må lige komme klar til en lille adventure. Så vi kan måske tage en båd eller sådan noget og sejle lidt derude, for vi skal finde ocean biome, som er forholdsvis stort og ligger forholdsvis tæt på, tror jeg er min krav. Så lad mig finde et eller andet sted. Og ja, yeah, så kan vi sætte en lille portal op og hygge os og sådan noget. Haha, se hvad jeg fandt, da jeg var ude at sejle. Det havde jeg da glemt alt om den her. Skal vi se, er den stadig loaded? Den er stadig loaded. Okay. Come at me, bro. Boom! stor fan. Oj, vi skal prøve at få ind i de her køer hop. Kan man det? Nu bliver jeg nødt til at prøve det. 2 sekunder. Kom her, lille ko. Okay, nu skal vi have dem ned på det fence der. Uden... han hopper af. Tror vi, det er muligt? Sikkert ikke, vel? Okay, kom her, ko. Okay, hvis I så får du ikke tage noget damage, når der du falder ned. Så op ned på det. Hvordan gør vi det her? Det er sikkert det første, han gør, når han kommer ned på det findes, der hopper ned i vand. Jeg har taget nogle andre ting med, som sørger for, at han bliver der. Okay, så lad os prøve noget. Gør sådan her. Det her må ikke være her, når der vi fyrer dispenserne af, fordi så tror jeg til en tid, jeg kommer til at sidde fast sådan rimelig meget, men... lad os prøve. Kan han komme ned i det hul? Hvis vi nu skubber der en lille smule. Ned. Ty. Okay. Sådan der. Okay, jeg skulle faktisk op. Sådan der, det er ikke dårligt. Og så... skal vi fjerne dem her? Okay. Så vi prøver at fjerne dem med os. Haha. Ikke flytte dig, ko. Okay. Sådan en der. Sådan en der. Flyv! Det overlevede den ikke. jeg tror den fløj. Den ville have fløjet. Oh, dang it. Vi burde gøre det med en hest og give den noget armor, så den overlever. Haha, 2 sek. Haha,
Kom så. Heste, heste, heste. Det er ikke en af de bedste, jeg har, men jeg giver dem noget Diamond Armor. Og... ej, det ved jeg, jeg er lidt ligeglad med, at miste den faktisk. Så jeg fik jeg skubbet ned, det gjorde jeg ikke. Skal jeg lige selv lave ned. Tryk på knappen. Op i bjerget. På bjerget. Bakken, whatever. What? den blev skudt den her vej, right? Altså, jeg er rimelig sikker på, at den burde overleve det der. Måske ikke faldet. Men skuddet. Okay, da, kan jeg lige prøve at lede lidt her, ellers må jeg lige se recording om igen. Jeg synes, han røg den her vej. Måske. Jeg er ikke helt sikker. Men når man, hvis han er landet her, så tror jeg ikke, han overlever. Men det kan godt være fordi, at der er noget forskel på spillere og så de her mobs. Fordi at hvis der man, så vidt jeg ved, når man prøver det her i Creative med TNT-kanonerne, så flyver man langt højere op i luften. Så det kan godt være, at mobsene de bare bliver skudt 2000 blocks eller sådan noget op i luften. Og det er derfor, splatter en lille smule hårdere ud, når de rammer jorden. Men hvis den har været 2000 blocks op i luften, så er den vel heller ikke faldet ned endnu, tror jeg. Jeg kan heller ikke se noget Diamond Armor, der bare sådan ligger rundt omkring, så jeg tror ikke, den er splattet lige her. Det burde den vel droppe en sadel i hvert fald også, hvis der den dør. Jeg tror ikke, vi finder den. Ved I, hvad det betyder? Prøv igen! Okay, jeg har taget en ny og givet den armor på. Og den her har 12 hjerter. Jeg ved ikke, hvor meget den anden havde, men den her har 12 nu. Okay, så lad os se. Vi vil ikke have den til at flyve den her vej. Så lad os prøve at fjerne TNT'et herovre fra, i hvert fald noget af det. Ups. Se, hvad var det for en vej, vi ikke ville have den til at flyve nu? Oh noes. Oh noes. Okay, vi må lige ud igen. Kan jeg ikke huske, hvad den vej. Okay, vi vil ikke have den til at flyve den der vej. Så det må være det TNT herovre, der skubber den derovre mod, right? Måske. Måske ikke. Hvem ved. Så jeg fjerner bare ned af det her. Nu tager vi en mere måske. Nu er det derop. Nej, ja okay, fint nok. Lad os prøve nu. Og forhåbentlig flyver den ikke derinde mod, så den lander i vandet, så den måske overlever. Hvis der er den klar faldet. Flyv! Okay. Det ser ud som om den fløj op i luften her, ikke? Jeg ved ikke, om den døde. Jeg kan se, den tog damage i hvert fald, men jeg synes ikke, den døde. wow, den fløj højt op i luften. det var endda en af de bedre heste. Nå, okay. Men det, jeg betegner stadig det som succes. Det betyder også, den anden, den døde et eller andet sted derovre, måske langt derovre af, så jeg tror ikke, jeg finder den. Men det der er lidt af en succes. Det er dog ikke helt det, vi kom efter. Vi skal ud og finde noget ocean, så jeg tror lige, at jeg sejler lidt rundt her, så man kan finde ocean, for sat en portal op, alt det der fancy noget. Og jamen, så skal vi også lige forbi Victory Monumentet på et eller andet tidspunkt, jo. Så jeg tror bare, vi snakker sammen om lidt. Nu smider vi bare det med masse. Hvor var det? Udsejl. Altså, der er en ko herude i vandet. Så der kan være en chance for det her, hvor... nej, vores ko døde, gjorde han ikke det? Var det kun hesten, der overlevede? Se, hvor meget liv har du? Jeg tror ikke, det er vores ko, drenge. Ellers så har vi jo også rigtig dræbt ham. Vi skulle have navngivet ham Armstrong eller sådan et eller andet. Så han kunne være sådan en astronautko. Whatever, anyway. Jeg må videre her, så jeg kan finde ocean. Det er måske ikke et særligt godt ocean, det her. Jeg mister min båd. Det er måske ikke et særligt godt ocean, det her, fordi det ikke er så stort, som man måske lige kunne forestille sig. Men jeg tror, når vi alligevel går langt nok op i luften, så tror jeg ikke rigtigt, det kommer til at være et problem, at det ikke er så forfærdeligt stort. Og ellers så kan vi jo måske lige lege noget af overfladen op hen på måske den desert, eller det her extreme hills lige herovre. Så jeg tror, det her er okay. Så lad os prøve at gå igennem den portal. Det er ikke så langt, vi får spawn, så vi connecter sikkert op til et eller andet. Så lad mig lige tage et screenshot af de koordinater der. Gå igennem. Se, hvor der vi ender. Det
kan jo være, at vi ender i en sø over lava. Nej, det gør vi ikke. Vi ender herovre i den gule portal. Ah, så den kommer til at være... Ja, det giver god mening, for det er faktisk... Ja. Så den kommer til at være på den her gule gang et eller andet sted. Måske lige her. Det skal jo slet ikke på samme sted. Så jeg tror, at det, jeg gør til næste episode, det er, at de får sat en portal op til det. Jeg hænger nok Obsidian nu, fordi jeg ikke brugt mere end 10 stykker. Så jeg får sat en portal op til det. Og lige forklaret alt det her der i der. Og det vi nok gør i slutningen nu, det er egentlig bare at tage ind til Victory Monumentet. Få placeret nogle blocks. Og ja, I kender rutinen. Så, et sekund. Og til alle dem, der ikke kender rutinen, så er det her dette sted, hvor der er, jeg prøver at få skaffet 65 af hver item i Minecraft. Og hver eneste episode placerer jeg 3 nye items, så 65 af hver. Og det er en ude på itemframet og 64 i tjesten, så I kan se f.eks. her. Sådan fungerer det. I dag er itemsene seeds, lilypad og block of redstone, og jeg tror ikke, jeg har noget med forvejen. Jeg går altid og tjekker dobbelt, og jeg synes ikke, jeg kunne se den. Så. Jeg har stadig ikke lavet en fejl endnu. Det er utroligt. På et eller andet tidspunkt, så laver jeg en fejl og placerer et eller andet, og så går jeg hjem og går, jeg har placeret det en gang, men whatever. Så må vi jo bare placere et nyt item. Anyway. Masser af dem herind. Redstone tingene kan så være herover, tænker jeg. Jeg ved ikke, hvor mange der er flere redstone ting. Og det må vi... Der var også en, der skrev på tidspunktet, om jeg ikke snart kunne organisere det her. Og jo, det burde jeg jo nok gøre. Og I kan se, jeg har prøvet det. Jeg har en flower-afdeling hernede. Pænt er det. Men jeg burde nok organisere det 100%. Så er der også en træ-afdeling. Og alt muligt. Og så er alle tingene bare klar til, at jeg kan putte dem derind. Og der er en lille smule rodet her. Det vil jeg da ikke rigtig afslå på nogen måde. Anyway, mange tak fordi du sad så med på min Steve episode åbenbart. Det hedder ham af skinnet, så der er nogen af jer, der ikke ved det. Anyway, som sagt, tak fordi du sad så med. Smid meget gerne et like. Kom meget gerne med nogle kommentarer, hvis du har et eller andet at kommentere på. Hvis du ikke har et eller andet at sige, så kan du altid prøve at være den første. Hvis du ikke er den første på det her tidspunkt, så må du bare skrive nice video. Og nice voice crack. Whatever. Hvad er det for... Det ser da egentlig mærkeligt ud. Har han sådan en meget stor mund, eller er det hans næse, der ser sådan ud? Det ligner, han har sådan en... Ej, det må være hans næse, der er det der mørkere, ikke? Jo. Anyway, det skal vi nok ikke snakke meget mere. Men det ser stadig mærkeligt ud. Nå, okay. Mange tak, fordi du så med. Og ja. Farvel. Ses næste gang. Hej.